Goddag og velkommen til Skjern News. Mit navn er Janne Clarksten, og jeg har slips på, så derfor er jeg vigtig. Det første indslag, vi skal til her i Skjern News, er de trængende tider. Flere og flere unge piger i alderen 16-45 år får børn. Denne udvikling vil vi gerne stoppe, og vi har fået dig, Svend Sværsvinger, i programmet. Goddag til dig. Tak skal du have. Du er jo inde, fordi du har fået en yndig lille pige på 1600 gram. Hvad? Nej! Nej! Jeg havde ikke fortalt ham det, eller hvad? Jeg troede, det var det, han... Nå, og nu ser noget helt anderledes, nemlig en dokumentar om piger i Skjern. Vi er fandme varme. Og nu til... Dette indslag indeholder en forkert person, og det er mig. Og nu til noget helt andet. Så, til dig, der føler dig ensom, nu er den her. Random Dawn Guy, med tilfældige små ting, han siger, når han sover. Kokos er flot. Random Dawn Guy kan købes der, hvor du handler ind. Vi sidder jo her i studiet med Thomas. Goddag, Thomas. Hej. Du er jo det, som man kalder for en nørd. Jeg er i hvert fald ikke en nørd. Jeg er en level 7 paladin, og jeg har et level 18 svær. Ja. Der er Ice Mage. Ja. Okay. Og mit skjold, det er sådan en gul en. Ja. Nu er det jo sådan, at at vi her i studiet, og sikkert mange andre danskere, gerne vil vide, hvordan det er at være nørd og prøve at score piger, om det kan det så gøre. Altså det der med piger, det siger min mor, det er noget fjollet noget. Så jeg har købt en lille kassette. En kassette? Ja, hvor jeg har en hel masse frække bånd i. Pornofilm? Nej, Magic Card og andre sådan Pokémon og sådan noget. Jamen, tak til dig, Thomas. Det var så lidt. Hvad skal du så lave nu? Jeg skal ud og nyde en sviskejuice. Okay, jamen det var godt at have dig i studiet. Ja, det var det. Den er selv ud. Ja, det gør du i hvert fald. Har I prøvet det der filt? Goddag og velkommen til Skjern News. I dag med mange forskellige historier. Mit navn er Janne Klunkespiller, og Hvordan det er at være nørd, og hvordan det er at skulle score piger. Det der med piger, det siger min mor, det er slet ikke noget, vi skal rette rundt med. Det synes jeg, hende der er Lala fra helt toppe, så det er helt vildt frack. Jeg synes også, det er utroligt sent at lave sådan nogle videoer her. Ja. Pænt bagstyver. Ja.